Velkommen. Vi vil gerne bevise sætning 5, hvor vi altså bestemmer arten på stationært punkt for en funktion af to variabler. Men først vil vi lige hurtigt definere nogle værdier, der gør det lidt nemmere at arbejde med. Så først og fremmest har vi R, som vi så kalder F dobbeltmærke af x, som er x0, y0. Herefter har vi S, som vi sætter til at være f dobbeltmærke af x, y, af x0, y0. Og til sidst bruger vi så t til at beskrive den dobbelte afledte til y, y. Og det, som vores sætning den siger, det er, hvis vi siger r gange t minus s i anden er større end 0, hvor at r, den også er større end 0, så har vi altså at gøre med et lokalt minimum for f. Hvis vi derimod har r gange t minus s i anden, som er større end 0, hvor r, den er mindre end 0, så har vi altså med et lokalt maksimum på gøre. Og herunder, hvis vi så har r gange t minus s i anden, hvor den er mindre end 0, så har vi altså et sadepunkt. Og til sidst, hvis vi så har r gange t minus s i anden er lige med 0, så kan vi altså ikke sige noget om det. Yes. Den funktion, vi har med at gøre her, den hedder, jeg skriver lige hurtigt om her, den hedder f af x, y lige x gange y. Og grunden til, at vi bruger den her funktion, er fordi det er et af de eksempler, hvor vi ikke rigtig kan sige noget om det her sadepunkt, fordi hvis vi kigger, så ser vi, at alle funktionsværdierne for x-retning og y-retning, de er altså 0. Så dermed kan vi, er det ikke nok, at vi bare ser på, når vi kan sige noget om det. Så vi vil gerne prøve at kunne beskrive det her bedre. Og det første, vi ligesom gør, det er, ved at vi gerne vil lave en enhedsvektor. Og grunden til, at vi gerne vil bruge det, det er, at hvis vi laver en gradient, så kan vi altså beskrive der, hvor det er, at funktionen den vokser mest eller hurtigst. Og det vil vi ligesom gerne bruge til at kunne bestemme, hvorvidt det også er et maksimum, eller om den her sætning den ligesom er opfyldt. Så den måde, vi gør det på, det er, at vi først og fremmest projekterer den her gradient på enhedsvektoren. Og så på den måde, så kan vi altså alt efter, hvad for en retning enhedsvektoren den peger i, så kan vi altså bestemme, hvad for en retning, som den her den vokser, og hvor meget den vokser ved hjælp af længden af gradienten. Længere i projektionen. Ja, men vi vil gerne lige hurtigt skrive os, definere vores enhedsvektor, som hedder e. A. B. Hvor at længden af den her enhedsvektor, den selvfølgelig er lige 1. Yes. Ja. Yes. Og så kan vi også lige bestemme vores gradient, som er en vektor, hvor vi har f-mærke af x, af x, y, og f-mærke af y, af x, y. Yes. Og som Anton så sagde, så vil vi gerne finde projektionen af den her gradient ind på enhedsvektoren. Så det skriver vi op. Og den er så givet ved, at vi tager enhedsvektoren og prikker den med gradienten. Sådan der over størrelsen af enhedsvektoren i anden, og så gange med enhedsvektoren selv. Sådan der. Skal vi støtte lige? Tak der. Yes.
Og hvis vi så sætter koordinaterne ind, ikke på den sidste plads her, men på de to vektorer her, så har vi så derfra, at vi har A og B, prikket med det her. Og så vidste vi, at størrelsen eller længden af enhedsvektoren, den var 1, så der skulle bare 1 i anden. Og det betyder så, at dividerer bare med 1, så vi kan se på det her stykke her, så vi kan skrive ud, så bare gange dem sammen normalt, eller prikke dem sammen normalt. Det vil sige, at det er A gange F mærke X af X gange Y. Plus B gange F mærke Y x komma y. Og så er det hele stadig ganget med den her enhedsvektor til sidst. Yes. Nu kan vi så kigge lidt på den her projektion, og så se, at det vi har inde i parentesen, det må være størrelsen af vores projektion, og altså den hastighed, som funktionen vokser med, når man kigger rundt i retning af e-vektor. Vi kan derfor skrive en ny funktion op, vi kan kalde EF, som egentlig er en funktion bare over hastigheden her. Så igen, den to variabler, x, y, er lige med A gange F mærke x, y, plus B gange F mærke, altså en henhold til y, af x, og vi er nu igen interesseret i at se, hvordan den her funktion opfører sig, når vi kigger rundt med enhedsvektoren. Så derfor så skal vi projektere den på enhedsvektoren. Så derfor finder jeg først gradienten af vores nye funktion. Det gør jeg ved at tage nakkeoperatoren til vores funktion df af x, y. Yes. Og den er lige med den partielle afledte til funktion df x, y. Første koordinatet er med henhold til x, og andet koordinatet er også en partiel afledt af df x, y. Den her gang med henhold til y. Så vi kigger på vores funktion, så hedder den første led partiel afledt. Det må være a gange f dobbelt mærke, og så xx af x, y, plus b, og så er det så den blandede afledte, fordi det er y og x, så f dobbelt mærke af yx af x, y, og så vores anden koordinat, det er så først a gange f dobbelt mærke, og så er den så x den første, men så er det så blandet, så y, x, y, plus b af f, altså et dobbelt mærke til y, x, y. Nu har vi fundet gradienten, og så er det over. Ja. Hvis vi har fundet gradienten, så vil vi gerne lave en projektion igen, og det gør vi nogenlunde på samme måde, som vi gjorde før. Så nu har vi altså den her gradient af df, vi så gerne vil have ind på e, funktionen af x, y. Og som vi viste før, Jacob, så er det lige med enhedsvektoren gange sammen med den gradient her. Så skal vi starte? F. Det er godt. Nabla. F. Over. Længden af i. Ja, og her er også. Ja. Super. E, som Anton definerede, var bare lige med A over B. Og den gradient der, den har vi defineret som A gange med F dobbeltmærke, to gange med hensyn til x, x, y, plus
plus b gange f dobbelt mærke, men nu er det så den blandede for sådan hensyn til y, som er x, er x, y. Og her noget, der hedder den så a gange. Igen, den blandede, men så er det først x, og så med hensyn til y, er x, y. Plus b gange med f dobbelt mærke, begge gange med hensyn til y. Det var over længden af e i anden, som var 1 i anden, så det kan vi egentlig se bort fra. Jeg havde, der skulle vi i gang med den. Enhedsvektoren, som vi bare stadig kalder det der. Det bliver relevant jo. Det her, det skriver vi ud, eller det kunne vi se bort fra, så det gør vi. Så det må så være lige med. A gange med det der, så A, og så skriver vi hele måde op. Der står a gange f dobbeltmærke med hensyn til x to gange er x, y plus b gange f dobbeltmærke, det var så den blandede først med y og så til x, x, y. Og så skal vi sige, hvis vi siger der, sådan der, plus, så tager vi så b hernede. B gange parentesen er hele måde her. A gange den blandede først med hensyn til x, som er hensyn til y, er x, y. Plus B gange f dobbeltmærke begge gange med hensyn til y, x, y. Og det skal vi så gange her med i vektor. Så vil vi ganges på hele det her, så vi sætter en stor fed parentes her. Og det her er et udtryk for den hastighed, hvormed funktionen ændrer sig, når vi kigger rundt. Altså det her stykke i en retning. Så det kan vi opstille til en funktion, som vi kalder d2f. Så er den funktion af x og y. Og det vi lige gør nu, det er, at vi skriver den ud. Så vi ganger a ind her. Det hedder a n. Gange med f dobbeltmærke med hensyn til x og x. Er x, y. Og så gange den der, så den hedder plus a gange b gange f dobbeltmærke y x af x, y. Og så når vi dertil, så der hedder den plus b gange a og gange f dobbeltmærke x, y. X, y. Og her, der hedder den så b gange b, så det skriver b anden. Gange den dobbelte afledte med hensyn til y begge gange af x, y. Ja. Det der så er den mest pointe her, det er, at vi er givet, at den her funktion, den dobbelte afledte er begge to kontinuerte og differentiable. Så det vi kan sige, det er, at de to led her, hvor den indgår, først med hensyn til y og så med x, og først med hensyn til x og så til y, det må være det samme. Så vi skriver det her om til, at den her det er 2f af x, y. Det må være lige med a i anden gange f dobbeltmærke hensyn til x begge gange af x, y. Og så plus begge to, så vi siger 2 gange a gange b gange f. Og så det er så den blandede, den kalder vi bare x, y af x, y. Og så skal vi have det her over med, så den her plus b i anden gange f. Dobbeltmærke med hensyn til y begge gange. Det er, vi skal have med her, det er, at vi er interesseret i foretegnet herovre, fordi det fortæller os, om den givne retning er konkav.